Budapest Dentrip er en ydelse drevet af 2 brødre, som med glæde organiserer din alternative uge i Budapest. Turen byder på tandlægebehandlinger af høj kvalitet, med ophold og aktivitetsprogrammer, der pirrer nysgerrigheden og gør dig til meget mere end turist. Du kommer til at opholde dig i hjertet af Budapest, i behagelige og indbydende omgivelser. Når tandlægen ikke arbejder på at forbedre dit smil, kan du udforske et rigt Budapest blandt de lokale. Oplev The Ruin Pubs, hvor de studerende hænger ud, og besøg de unikke designershops. Rejs som hvis du besøgte en ven, og gå på opdagelse i det spændende lokale loppemarked. Udforsk en ungarsk fortid og en hverdag under kommunistisk regime. Du vil få mulighed for at besøge et kæmpe spa-kompleks, der er et af de største i Europa, med vand fra unikke helbredende kilder. Du vil aldrig føle dig som fremmed turist i Budapest.